Hist hvor vejen slår en bugt, ligger der en lille by, så smukt. Vorbasse hedder byen. Den er tudset gammel, ikke ret stor, men fuld af energi og initiativ. Altså, det er en god by at bo i, og vi har mange gode legepladser. Og jeg synes også, at det er ret dejlige steder at være. Jeg synes, det bedste ved Vorbasse er, at vi har alle de ting, vi skal bruge. Jeg synes sådan set ikke, at der er noget, vi mangler her i Vorbasse. Og det synes jeg heller ikke. Jeg tror helt sikkert, at jeg vil bo i Vorbasse, når jeg bliver stor, fordi at, det har været et godt sted at bo som barn her. Og det vil også blive godt for mine børn at flytte hertil. Måske de fleste kender Vorbasse for krigshavnen og markedet. Men Vorbasse er meget mere end det. De har faktisk alt fra vugge til grav. De har andedammen med vuggestue og børnehave, som ligger lige ved siden af en skole, der er populær og kendt langt ud over kommunegrænsen for hele tiden at udvikle pædagogikken. De har et fritidscenter, som er en mindre provinsby værdig, og som de i høj grad kan takke sig selv for. Vorbasse har nemlig mange aktive borgere, og de har selv samlet masser af penge ind for at få et center med 2 haller, en svømmehal, et fitnesscenter, et bibliotek, og i centret ligger der så et cafeteria, hvor børnene fra børnehaven spiser hver dag. Faktisk går det så godt i Vorbasse, at flere flytter til, og alle tilflyttere bliver budt velkommen af velkomstministeren, som overrækker en velkomstkurv. Jo, de har meget at være glade for i Vorbasse, og de er heldigvis ikke kede af at fortælle om den dynamiske landsby. Det har 70 indbyggere gjort i bogen Vorbasse, fortællinger fra en levende landsby, som er skrevet af en af byens mange indvandrere, Jeremy Watts. Den engelske indvandrer er ikke i tvivl om, hvad der er Vorbasses styrke. Normalt siger man, at det er sammenhold, fællesskab, og det tror jeg egentlig også er rigtigt. Men jeg vil også sige, at styrken ligger i en åbenhed og en parathed til at tage imod nye impulser, og på den måde så bliver fællesskabet, sammenholdet, endnu større. Altså Vorbasse består egentlig af temmelig mange aktive borgere, og uden at man er aktiv, så stopper alting og bliver suget væk ud af landsbyen. Men landsbyens styrke bliver testet i disse år. Der er kommet bump på vejen. For Vorbasse er, som mange andre byer, blevet en by i udkanten af en ny storkommune. Og nu må de kæmpe for deres mange gode tilbud. Busruter er nedlagt. Biblioteket var dømt til lukning, men blev reddet af frivillige. Plejehjems fremtid er usikker, og på skolen føler man sig heller ikke fredet. Denne udstilling viser, hvordan de kæmper i Vorbasse og hvad de har skabt. Måske historien om Vorbasse kan inspirere dig og dit lokalsamfund.